Starten er gået til Paydirts mindeløb 2018. Der åbnes godt til midt i banen af nummer 3, Northern Charm, ud fra os nummer 7, Double Up. 7 Double Up fløj ned til spids for Pauli Andersen. I anden spor kører han videre frem, Christian Lindholm med nummer 3, Northern Charm, udvendig på den nummer 6, Don't Pay the Ferryman. Så i inderbanen som fjerde hest nummer 1, Donatella Garbo. Bjørn Jørgensen satte sig for fuldt her igennem første sving ud i tredje spor, kommer frem. Christian Lindert går med midt i banen med 3, Northern Charm, sikke de kører. Det er meget tæt der over mod de første 500 meter. Indvendigt Northern Charm, udvendigt Don't Pay the Ferryman. 10-0 første 500 meter på treårige hest. Nummer 3, Northern Charm, bevarer føringen udvendigt på den 6, Don't Pay the Ferryman, der går ned i ryg. Tredje plads nummer 7, Double Up, længder til fjerde hesten 1, Donatella Garbo. Derefter nummer 2, Dart Vader SM, nummer 4, Damien Shadow og sidste hest i hovedfeltet, det er nummer 5, Dumbo. Tempoet mere roligt nu her efter en 10-åbning, men altså kun på 3-årige hester. Den førende hest har kun startet 4 gange. Publikum, som er på lægterne i dag, I kan godt tage armene frem for det her. Det er top 3-åringer, vi præsenterer i Skive. Paydirts mindeløb på vej op til den første kilometer. Den er afviklet efter 14-4. Vi tager hul på de sidste 1000 meter. Nu går de foran, og 5 Dumbo kommer fremad. 5 Dumbo frem til nummer 3, Northern Charm. Nummer 3, Northern Charm, udvendig 5, Dumbo. Koldt i inderbanen blev han siddende, Bjørn Jørgensen, med favoritten 6, Don't Pay the Ferryman. I anden par udvendigt opdrætningsløbstoren, nummer 4, Damien Shadow. Indvendig 7, Double Up, som der arbejdes med der bagved, nummer 1, Donatella Garbo, 2, Dart Vader SM. Men foran nummer 3, Muscle Hilsen, Northern Charm, udvendig 5, Dumbo efter Wishing Stone. Inden bagved nummer 6, Don't Pay the Ferryman, udvendig 4, Damien Shadow. Efter andelsvis, Cantapol er udvendig Quite Easy. De går ind imod sidste sving, og de første 5 af sidste omgangskilometer afviklet efter 17. Fortsat 3 Northern Charm med den tidligere skive. Træner Christian Lindhardt i front, udvendig 5 Dumbo. Indvendigt 6 Don't Pay the Ferryman, udvendigt nummer 4 Damien Shadow, og nu kører de. Nummer 3 Northern Charm i front, nummer 6 Don't Pay the Ferryman i ryggen. De forsøger bagud, men det ligner det opgør igen i dag med 3 Northern Charm og 6 Don't Pay the Ferryman. Ind i opløbet, 3 Northern Charm, 6 Don't Pay the Ferryman går på åben stretch. 3 Northern Charm fortsætter op med mål. Bagfra kommer Damien Shadow, men Northern Charm, den kom til Skive i dag, og den kom for at vinde Peters mindeløb. Et løb, som Christian Lindhardt har prøvet i før. Nu vinder han med Northern Charm foran 4 Damien Shadow 6, Don't Pay the Ferryman.